Det var, hvad jeg kunne låne. Hvad er det ikke? Ja. Jeg har ikke noget kød. Det er nok ikke en app, jeg gør. Ej, ikke helt. Og så ikke den der icon, eller hvad fanden er det? Ej, det var en ovation. Så jeg klammer den. Ej, ikke helt. Men altså samme mængdeform og sådan noget. Det er ikke små. Det er ikke det små. Det er ikke det lille tophjul, nej. Det er mærkeligt, det var den begyndte. Ikke noget mine den begyndte bare på. Jeg er næsten grund af noget væk i spidsen, der var røget ud, så det lå længe nede i bilen. Jeg bortset fra, at det Det er det. Men jeg ser ikke, at det er mere end prøver vi i hvert fald også. Fordi bilen skulle jo åbenbart ikke for tidligt. Fordi man ikke længere kraft nok til at holde den. Det er sådan en mekanik. Der er sådan en lille aktie, der er plads i bulen. Her hvor det og på den over 2 hjerner over det var så slemt. Også hvad jeg har for et billede, for den af de små skole. Jeg bliver hugget i en. Ja, den havde jeg bare prøvet den for ekstra. Ja. Men jeg skal prøve bare, så finder man den rigtige. Ja, det er, hvor der står... Det er jo tydeligt, at og så på den, jeg har. Den, jeg har, så skal jeg vide. Det er altså ikke rigtig. Det er fuldstændig værd. Tror vi ikke? Har du ganske almindelig elastik? Ikke sådan en af de der voldsomme